Danskeren er tosset med campingvogne. Vi er det land i verden, der har flest af slagsen per bil. Vi elsker at trække den ud af garagen, koble den på bilen og angribe friheden. Når vi kommer hjem fredag og siger, hold da om, hvor er haven dog kedelig eller noget andet, så går vi ud, og så kører vi støttebenen om, sætter den bag på vognen og kører en tur. Jul under et hus er ikke en ny opfindelse. Cigøjnerne var allerede på den i 1500-tallet. Vi fulgte godt efter 450 år senere, hvor familien Danmark for alvor får luft under vingerne og drøner ud på landevejen med deres spritnye campingvogne. At eje en sådan konstruktion er det samme som en helt ny livsstil. Uafhængig og frie fra hverdagens trummerum. Danskerne springer ud i campinghabiter og badesutter, mens de slår gigantiske fortelte op fra Bellahøj til Baden-Baden. Men der er langt fra en hel børnefamilie stuet sammen på 5 kvadratmeter i 70'erne til nutiden. I dag er der ikke meget primus over slingerpotten, for når vi triller ud i campinglandet, skal det gøres med stil. Campingvognen, som vi kender den i dag, har en alenlang historie bag sig. Og umiddelbart er der lang vej fra familien Danmarks andet hjem på vej af strandcamping til cigøjnerliv på landevejen i middelalderen. Ikke desto mindre bliver kimen til nutidens campingvogn lagt på det tidspunkt. Men det er tyskerne og englænderne, der i begyndelsen af det 20. århundrede begynder at se fidusen i et hjem med hjul på. Historien lyder, at rige mennesker ville have vogne som cigøjnerne, bare med mere komfort i. I 50'erne begynder man at se de første campingvogne i Danmark. Men man tror ikke rigtig på den, fordi det kun er hver 8. dansker, der ejer en bil. Men i 60'erne, hvor den almindelige dansker får penge på lommen, så kommer bilerne. Vi tilkæmper os væsentligt mere ferie, og er pludselig ivrige for at afsøge muligheder for nye oplevelser. Giv mig en is, så Inge. Det er jo et herligt sommerliv, de fører her. Ja, det er en fri måde at føre tilværelsen på. Vi havde tidligere sommerhus, det har vi skilt os ind med. Hvor havde vi sommerhus før? Liselage. Hvor mange år havde det? 3 år. Men så ville de hellere have en campingvogn? Ja. Ja, der er jo alle de altså pligter, der falder fra i haven. Om morgenen størrer man jo færdig en time efter. Det var man jo ikke i sommerhuset. Og sommeren mangler nogle gange herhjemme. Den kan vi køre efter nu. Det kunne vi ikke før. Ja, goddag. Hvor skal de hen af? Til Italien. Til Italien? Hvor lang tid skal det være der? Det skal de først bo op ved tyskerne. I 3 uger. Og de har selv deres hotel med? Ja, vi har hele både badeværelse, soveværelse, stue og køkken. Hvordan rejser de så med? Har de det hele med til? Ja, alt. Vi har brugt 4 kroner og 60 øre på restaurant. Det er alt det, vi har brugt i 14 dage. Det var jo først op i 50'erne, hvor de engelske vogne kom ind og var så billige, at det rigtig bredt sig ud. En campingvogn, den kostede jo sådan en lille spredt 300, eller en lille vogn, som var det, der var de store salg. Den kostede omkring 6.000 kroner dengang. Og så satte man et fortelt på til, det kostede nok 1.800 kroner. Så var man kørende. Her har vi vores lille MKP Smoothie. En af de mindste campingvogne på markedet. En glasfiberkonstruktion, som var... Ja, den er fra 65, den her, og der er stadigvæk campingvogn i den. Den kunne køre efter de mindste biler, en Fiat 600 eller en Morris Mascot. Morris 1000 kørte med sådan en her. Og man rundede den i fronterne, så den kørte meget, meget let igennem vinden, sådan en lille vogn her. I got my gear in my pack, I got my pack on my back. Today's the day I'm going camping. Det er i 60'erne, hvor danskerne for alvor tager på campingferie i det ganske land. Og der er brug for en lejrchef. En lejrchef? Hvad skal de gøre godt for? Hvad laver sådan en? Spørg ham selv. Først og fremmest, altså, når de kommer hertil, så bliver de velkommen, og så skal de skrives ind. Vi har altså så folk, der kommer på cykel og på knallert, og vi har den store campingvogn. Ordnung muss sein på campingpladsen. I 63 er der helt klare regler. Det er aldrig fred i sådan en lejr. Det skal der være normalt kl. 10, så skal der være almindelig ro. Og så må der ikke være hverken transistor eller unødvendig støj. Er der ikke meget vrøl med læderjakkerne? Nej, ikke mere. Bølleoptøjer og uro på campingpladserne i Danmark hører stort set fortiden til. Her på denne plads har man sikret roen ved at udlevere nøgler til turisterne. Vi sorterer ikke vores medlemmer, men vi vil gerne have, når folk kommer til vores plads, at de føler sig hjemme. På samme måde, som de låser der ind i deres lejlighed, skal de også her have en nøgle for at komme ind. Og 20 år senere er reglerne blevet til et helt A4-ark. Man går ikke over og kigger igennem hans vindue, og man sætter ikke alarm, og så naboen ikke kan være der. Og ikke noget med at
køre i bil efter klokken 23 og indtil klokken 8 om morgenen. Så der er så mange regler, som skal overholdes. Og nu til mode. De glade campister er altid blevet beskyldt for ikke at have tjek på de nyeste trends. Campinghabitten, den er jo meget vigtigt jo. Ja. Altså, enhver campist med respekt for sig selv har jo en. Det er rigtigt. Ja, så jeg ser rigtig ud. Jamen, det gør du. Jeg falder ind. Ved du hvad, du kunne godt blive fastlægger her. Kunne jeg det? Ja da. Ja, det lyder dejligt. Skal man have sådan et sæt for at ligge på camping? Ja, det skal man. Det er jo meget mere praktisk at gå med. Der er ikke meget campinghabit over datidens politikere. Men de laver til gengæld love, der begrænser campisterne. I 1974 kommer der et nyt reglement på banen, der forhindrer folket i at opholde sig mere end 6 uger på samme campingplads. Altså, vi kan ikke have en plads fyldt med nogen, der bor der hele sommeren igennem, for så er det et sommerhusområde. Jeg kan ikke betragte som andet end et hittil ganske uhørt indgreb i det enkelte individs ret og frihed til selv at disponere over sin fritid. At jeg kan ikke tage stilling til disse rent politiske betragtninger, der er kommet frem om liberalisme og frihed. Der sidder tusinde af mennesker og lytter og ser til den udsendelse, og er spændte på, om de er købt eller om de er solgt. Nu kommer der 1. oktober et nyt campingreglement, hvor man måske vil forbyde, at man bor mere end 6 uger på den samme plads om året. Hvad siger du til det? Den vil jeg i hvert fald ikke godkende. Det vil betyde, at vi måtte holde op med det samme, for det tager, jeg kan godt sige, næsten 14 dage, inden man får rigget helt færdigt, inden man får hentet alt. Og jeg er sådan en ældre pige på 65, der ikke kan klare mig selv helt. Så hvis vi så skal til det hver 6. uge, så må vi i hvert fald holde op. Op gennem årene er fastliggerne stadigvæk et problem for politikerne og embedsmændene. På Helsing Camping vil man fjerne de 14 beboere, der er der året rundt. Heriblandt Hans, der har boet der i mere end 20 år. Hvordan har du det med det? Ikke specielt godt. Høj. Det er regler, der er sat dengang, man lavede campingreglementet, som skal sikre, at campingpladserne får en ordentlig standard, og at de ikke udvikler sig til sommerhusområder. Men campister er optimister. Ja, men det er vel ikke noget, der sker i dag eller i morgen? Nej. Ja, det er godt. Så vildt er det dog ikke. Nej. Blot slendre gennem regn. Bare drive rundt. Selv 3 uger i den regnfulde danske sommer kan ikke transformere en campist til en charterturist. Vi kommer med sikkerhed wieder zurück nächstes Jahr. Vi har en sehr schönen Campingplatz gefunden in Hirtshals, und da wollen wir unbedingt wieder hin. Som årene går, stiger danskernes forventning om luksus, når de skal på campingferie. En virkelig luksusvogn, som kan alt. Der er varmt og koldt vand i den. Der er hjemmebiograf i den her. Der er stort surround-anlæg i den. Der er tankmålere. Vi kan køre ud i naturen med den. Vand og tank, og der er toiletrum i den. Der er fladskærm i den her, så vi kan lave vores eget hjemmebiograf. Hvis vi ligger i en stor seng, der er lavet i koldskumsmadrasser her. Det er det nyeste nye, det her. Men allerede i 1953 bliver der eksperimenteret med vild luksus efter tiden. Her er Stævnes mindste påhængsvogn, og den største med alle tekniske raffinementer. Den har blandt andet badeværelse, rindende vand og et lækkert lille køkken med stålvask og elektrisk køleskab. Når køkkenet er foldet ud, er standarden ligefrem bedre end i de fleste lejligheder i København anno 1960. For danskerne udfoldede der så nye horisonter og oplevelser, da campingvognen kom til. Og hvis ikke du kan lide lugten der, hvor du er, så rejser du bare videre. Hej och välkomna till serien Mitt Triathlon.
Tule mukaan seuraamaan, kun Sandra, Markus, Anna ja Stig valmistautuvat elämänsä ensimmäiselle triathlonille. Kanske lite tyngre än vad jag trodde. Trött, slut, färdig, sjuk. Men det känns bra. Tähtäimessä triathlon. Sunnuntaisin 6:30 Yle Femmalla. 6 henkilöä maailman eri kolkista matkaa Pohjolan halki tutustuen pohjoismaisen hyvinvoinnin ytimeen ja ideologiaan. Miltä meidän yhteiskuntamme näyttää heidän silmissään? How do you control people? We don't control people. We have been recognized for not having any bosses. I have no need of a god. Wow. Tiistaisin 7:00 Yle Fem-kanavalla. Tässä Yle Uutiset, hyvää päivää. Yli puolet masennusta sairastavista jää ilman hoitoa. Viime vuonna yli 400 000 suomalaista söi masennuslääkkeitä. Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen mukaan piilevää hoidon tarvetta on Suomessa paljon. Terapiapalveluiden kysyntä on suurempaa kuin tarjonta. Tutkimusten mukaan tehokkaimmin masennusta hoidettaisiin sekä lääkkeillä että terapialla. Asiantuntijoiden mukaan tuloerot jatkavat kasvua nykyisillä veromalleilla. Eilen julkistetuista verotiedoista kävi ilmi, että eniten tienaavien pääomatulot kasvoivat reilusti vuotta aiemmasta. Me ollaan tämmöisessä digitaloudessa, tämmöisessä niin kuin supertähtien taloudessa, ja jos me jollakin tavalla sitten yhdessä voida tavallaan jakaa näiden supertähtien menestystä, niin silloin me ollaan semmoisessa yhteiskunnassa, jossa on vaan hyvin pieni eliitti ja kaikki muut kärsii. Eikä se enää ole sellainen yhteiskunta, missä on niin kuin köyhät köyhtyy, vaan missä myös keskiluokka romahtaa ja keskiluokan asema heikkenee. Tulevaisuudessa tuloerot kasvaa. Se on jokseenkin väistämätön. Me ei voida sille mitään. Me vallitsee myös globaali kilpailu. Ja kyllä meidän täytyy nyt pitää kiinni vaan niistä ihmisistä, joilla näitä ideoita on, jotta ne pysyisi meillä, eikä karkkaisi jonnekin muualle, jossa aurinko paistaa ja palkka juoksee. Yhdysvalloissa äänestetään tänään kongressivaaleissa. Republikaanit pyrkivät saamaan enemmistön edustajien huoneen lisäksi myös senaattiin. Demokraattipuolueen kannatusta on syönyt amerikkalaisten tyytymättömyys presidentti Barack Obamaan. Jos kongressin molemmat huoneet siirtyvät republikaanien hallintaan, poliittinen päätöksenteko vaikeutuu entisestään. Ukrainan presidentti on kutsunut maan turvallisuusjohtoa hätäkokoukseen Itä-Ukrainan vaalien takia. Presidentti Petro Poroshenko sanoi illalla TV-puheessa, että separatistien pitämät vaalit rikkoivat räikeästi syyskuussa tehtyä tulitaukosopimusta. Poroshenkon mukaan Ukrainan on nyt pohdittava uudelleen, miten kriisiin pitäisi puuttua. Всебічно проаналізуємо обстановку. Внесемо необхідні зміни в сценарій наших дій, виходячи як з оптимістичних, так і з песимістичних прогнозів. І одне з питань, яке я винесу на розгляд РНБО, це скасування закону про особливості місцевого самоврядування в окремих районах Донеччини та Луганщини. Yhdysvallat vihjaa Venäjän vastaisten pakotteiden kiristämisestä, jos Venäjä ei pidä kiinni Itä-Ukrainan tulitaukosopimuksesta. Yhdysvaltain mukaan separatistien järjestämä äänestys oli laiton. Yhdysvallat on huolissaan siitä, että Venäjä on antanut tukensa vaaleille. Venäjän ulkoministeriö sanoi eilen, että Itä-Ukrainassa valtaa pitävät saivat kansanvaltuutuksen palauttaa vakausalueelle. Täällä meillä liikenne rantaradalla kulkee jälleen. Junaliikenne oli aamulla poikki yli tunnin, kun yksi ihminen jäi junan alle Salon ja Karjaan välillä. Pelastustöiden takia radan sähköt jouduttiin katkaisemaan.